3 rekvisitter, som jeg vil have med i en film med på lejrskolen. Og min første rekvisit, det er min hund. Det er min sovehund, som jeg fik, da jeg ikke var særlig gammel. Og den vil jeg gerne have med på lejrskole som en af mine rekvisitter. Så vil jeg også gerne have min hest med. Og det er selvfølgelig fordi, at den repræsenterer mig ret godt, som I nok også godt ved. Og ja, den her hest, den skal selvfølgelig også med. Og jeg tænkte lidt over, om det var en god idé, at de begge var sovdyr, men jeg havde ikke en hest eller en hund i andet end sovdyr. Så en hest, fordi den repræsenterer mig, skal jeg med som rekvisit. Dagmarkors. Her, det vil jeg også gerne have med. Jeg ved ikke, om man kan fokusere på det. Men det vil jeg også gerne have med som en rekvisit, da det ligesom repræsenterer det, at jeg er blevet sådan konfirmeret og sådan noget. Så det skal jeg også have med, og det er den her, som jeg godt vil putte ned i min tidskapsel, når vi kommer frem til lejrskolen. Jeg snapper faktisk ret tit. Ja. Hej. Kunne de godt i Paradise? Er vi kommet til Bornholm? Ja! Så det er hyggeligt ud her. Hvor vi skal bo. S, P eller K. Det svarer på. Det var mega sjovt. Klokke. Hej. Mig. Kan vi ikke bare tage hjem? Vi er nu på vej op til Hammershus, som ligger deroppe. Mig, Lærke og Albert går her. Og der er rigtig, rigtig flot udsigt heroppe fra. Meget smukt. Det var det bedste jag har sagt. Det var jävla fint. Hvis jeg havde en tryllestav, så ville mit liv nok se nogenlunde sådan her ud om 20 år. Jeg har på min tegning tegnet et lille hus, som er et hus, som jeg måske godt kunne forestille mig, at jeg vil bo i, når jeg bliver ældre. Og så er mig og en sød kæreste eller mand, og så 2 børn her. Og så det danske flag, fordi at jeg gerne vil blive boende i Danmark. Mit fortrolige sted, det er her i naturen, fordi at jeg bare elsker naturen og grønne blade og blomster. Og hvis jeg skulle give mig selv et godt råd til fremtiden, så ville det helt klart være at sige ja. Fordi med et ja, der oplever du noget nyt, og det gør du ikke med et nej. Så hver gang du siger ja, så vil du opleve noget nyt. Og her er min tidskapsel. Der vil jeg putte min tegning ned til at starte med. Og så efter det, så vil jeg tage mit dagmarkors, som jeg har med i den her lille æske. Det her dagmarkors, det vil jeg også lægge ned i min tidskapsel. Hvor er vi henne? Færgen på vej hjem. Ja, vi er på vej hjem. Hej. Jeg kan ikke give til. Den kører fra os. Den sejler fra os, Laura. Den kører ikke fra os, den kan køre. Undskyld.